Her er det vores lokomotiv. Så er vores togvogn på vej ind på stationen. Så er vi på vej ud af Pretoria. Vi får en lille velkomstring her i Gittes og Fredes Lounge. Udsigten er ikke alt for fantastisk. Så går vi en tur ned mod udsigtsvognen. Her har vi loungevognen. Toget skrumler en hel del. Så er vi i den første diningvogn. Toget er over 400 meter langt, så der er ganske langt fra vores kabine og ned til. Så har vi den anden diningvogn, som er noget mere prangende end den første. Den må vi se at prøve her næste gang. Det hele foregår stort set indendørs. Der er kun en lille perron herude bagpå, hvor man kan komme ud i den friske luft.